sidder man ellers ude ved siden og lærer med computeren. Så det er sådan set meget godt, at alle sidder samlet, så man også ligesom kan tale sammen og sådan, og så er det også lidt lettere at få lærerens opmærksomhed, hvis man skal have hjælp. Ja. Og så er alle tingene så inde på midten af bordet. Og ja, så er det også meget let, for eksempel når vi skulle have en model, så stod hun sådan her. Ja. Så kunne vi bare lige rykke over på den anden side af bordet, så vi alle sammen så med. Fordi det kan jo være, der er kursus, der starter klokken måske 1, og man har ikke set, at man først er fri klokken 1:30, og så er man meldt til sådan noget, man ikke kommer til. Okay. Så det skal ligge ind på vores normale schema, og så skal vi bare kunne gå ind og melde os til derindfra. Send en besked til læreren, der står for det, eller personen, der står for det, og siger, jeg vil gerne være med. Man skal bare have tid til det. Og så tænker jeg, at herinde kan bare stå sådan forskellige ting om det kursus, altså info om det, opgaver man kunne lave, og lærer og hvilke dage det er, og også antal elever, hvor mange der er, og maks elever. Og så er der måske også sådan, hvor man kan se, hvad man har valgt, og måske sådan noget relateret til det, hvis der er noget, som også lyder også meget godt. Og måske også sådan en, hvis man vil have aflyst en dag, eller hvis man vil aflyse en anden dag, som noget man ikke kan, tænker jeg.